Hej og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg står herude i Kolde Kolde og hygger mig, og det er jo sommervejr, lækkert og kold hvidvin. Og forestil dig, du har grillet i går, og vi skal lave en pizza. Vi skal bruge nogle rester. Jeg har lidt flanksteak her. Det kunne også bare være lidt rester af en steg eller noget bøf eller et eller andet. Bare noget, man ikke lige fik spist. Af noget oksekød, der er lidt rødt i det. Og så vil jeg lave min yndlings forsommerpizza. Det vil sige, at jordbærene er lige kommet. Jeg har nogle asparges, de er også stadig her og gode. Og så bruger jeg noget chili. Og så kombinerer vi det med noget rødt oksekød og laver en fuldstændig fantastisk pizza. Så det håber jeg, er klar på. Udrulningen af pizzaen osv. Jeg skal nok lige fortælle lidt, mens jeg er i gang med det. Men både dejopskrift og udrulning osv., det har jeg allerede lavet dejlige videoer på. Udrulningen, som er det, vi lige skal fokusere på først, der er der en lille guide her. Så tryk på linket, og så ser du, hvordan man ruller ud sådan stille og roligt og i roligt tempo. Det er en ganske kort video. Og dej osv., det er der også opskrifter på, og der er også et link hernede. Så bare søg rundt i Gorms YouTube-univers. Der er så mange ting at tage fat i. Der er også pestoer og alt muligt. Alt, hvad du kunne drømme om. Men derhen nu, der koncentrerer vi os lige om at lave den bedste forsommerpizza, du nogensinde kunne tænke dig. Så jeg går lige i gang med at forberede fyldet til pizzaen først. Jeg tager mig et par spars her. 4 stykker. Så jeg tager bare fat her og lader den knække helt af sig selv. Man kan se, at det knækker lidt forskellige steder, men det passer lige der med. Alt det her, det er ikke så super rart at spise. Alt det her, det bliver rigtig lækkert. Jeg får bare lige nogle grove skrå hak, og der lige hovederne være, de er så dekorative. Jeg tager lige et enkelt forsløg. Det må godt være lidt groft og rustikt, men stadig være sådan, så det er i mundrette bidder, det vil sige, så det bliver sådan integreret og rart og tyk i, når vi ligesom putter det på pizzaen. Så er lidt chili. Og det er jo så meget, man tør, og så stærkt man tør. Det er sådan en stille og rolig middelstærk. Ej, ikke engang. Det er en mild chili. Den har noget varme, men brænder ikke en fuldstændig af. Er man mere til noget hardcore, så brug da en habanero eller en ghost, eller hvad Chili Claus nu anbefaler. Sådan her. Det er sådan en meget god blanding. Den tænker jeg, den bliver vi glade for at putte på pizzaen. Og det er det, der skal på pizzaen i starten. Og så laver jeg en ny blanding med kød og jordbær og mere forsløg til at putte på pizzaen, når den er bagt. Men nu skal vi have gang i selve udrullingen. Vi fat en af banditterne hernede. Sådan der. Lige former den stille og roligt. Ikke noget med at ælte den. Den er klar og parat og super fint aktiveret i gluten og alt muligt. Den bliver paneret i det her semola. Som en god, stærk durumhvede type, og den får lige lækster. Man skal ikke være bange for at bruge masser af mel. Man kan altid slå det af bagefter. Frem med rullepinden. Giv det en tur her. Lige så den bliver jævnet godt ud. Og for alle pizza noviser, der kan man blive ved med rullepinden. Vi andre, der har lavet pizza et par år, vi arbejder en lille smule med hånden her, så går det hurtigere. Det går altid hurtigere, når man arbejder lidt med hånden, ikke? Sådan der. Lidt tomatsovs. Der har jeg også lavet en opskrift til dig, og den er hammerende nem og hammerende hurtig. 5-10 minutter, så har du lavet en perfekt tomatsovs til pizza. Linket er lige hernede. Så bare tryk på det. En god skifyld på der. Husk ikke at smadre den for meget ind i de våde ting, så bliver det sådan en svampet ting. Vi vil gerne have en sprød, flot pizza, som ikke sejler i fyld. Så en enkelt skefuld, det er fint. Bruger vi lidt frisk mozzarella. Vi bruger altid frisk mozzarella, naturligvis, når vi laver pizza. Lige til den der pizza her, der kan jeg altså godt anbefale også at bruge lidt parmesan, hvis der man godt vil ud i noget tungere ostetyper. Så giv den lige et godt riv med parmesan ud over det. Altså rigtig godt til kødet også. Så tager vi noget af vores blanding her. Vores chili og spars og forsløg. Får den bare ud over her. Ikke for meget, bare et enkelt lag. Og lige en skefuld olivenolie. Således. Og så er den faktisk klar til at komme i ovnen. Så putter vi ovnen, og mens den lige bager, så laver vi lige det sidste fyld også. Så er den i ovnen. Nu går vi lige hurtigt tilbage. Lige laver det sidste fyld. Og så skal den lige vendes en gang, så den ikke brænder på den ene side. Kødet. Det er jo en flanksteak. Og den er blevet grillet, og den skulle meget gerne være rød og fin, for så den er altså meget sej. Og så skærer den. Nu kan du se, at fiberne går den her vej. Det er de lange kødfiber her. Så skærer jeg den her vej her, så bliver det meget sejt. Nu skærer jeg på tværs, så det er et meget mere mørt stykke kød. Så den får sådan noget her. Sådan der.
koger kødet. Så har jeg gemt en lille rest af spars og hvad er det, forårsløget og chilien. Den får så lige lidt mere spars her. Og så nogle jordbær. Og jordbær og rødt kød og chili, det er en himmerigsmundfuld. Prøv at lave en salat, sådan sommer beef salad med det på grillresterne. Det er simpelthen fantastisk. Nu udnytter jeg bare den af mine yndlings sommersalater på en pizza i bund og grund. Sådan der. De to ting, de kommer på pizzaen, når den er klar og bagt. Jeg tror lige, vi skal vente den en gang. Lige det meste her på siden her. Så må man lige undgå skorpen. Den fik lige det meste her. Det er meget, meget varm ovn, men det vil vi også gerne have. Gerne have, at den har mega meget varme, så vi får den der hurtige bageeffekt. Sprød bund, tynd og sprød, og den her knasende ting. Det er det, vi vil have. Men jeg tror godt, man kan fornemme en flot bagt, sprød, fantastisk månelandskab hernede, lige præcis som vi vil have det. Og det er lige præcis der, vi gerne vil have det. Så tager vi vores kød ud her. Det ligger sådan lidt, eller hvordan slicen skal være, så man kan få sådan en god slice kød. Per mand her, når man smager den. Og så den her jordbær sommer salat på toppen. Og en lille fræk finish. Sådan noget reduceret balsamico. Man kan sagtens koge det ned selv, man har bare købt en. Men sådan noget balsamico, der er kogt ned, så det er både sødt og syrligt. Og så bare give den en tur med det. Det smager fuldstændig vildt. Det der, det er en pizza, som gør alle mennesker glade. Med mindre du er vegetar, naturligvis. Det kan jeg godt se lige der fejler den. Men ellers alle andre bliver saftus med glade af at spise den her pizza. Rigtig god fornøjelse og rigtig god forsommer. Husk at følge med herinde på YouTube, hvor jeg laver masser af pizza, masser af retter, masser af alt muligt. Er der noget, du vil have, jeg skal lave, så skriv det ned i kommentarfeltet. Er det en ossobuco? Er det butter chicken? Chili con carne? Er der noget, du gerne vil have mig til at hjælpe dig med at lære at lave madmæssigt? Eller i livet? Så vil jeg gøre alt, hvad jeg kan for at hjælpe. God fornøjelse.